Rundt om i verden gives der forskellige svar på velfærdsspørgsmålene. Den skandinaviske velfærdsmodel er en af de 3 typer, som er et ideelt bud på, hvordan et moderne velfærdssamfund bør skrues sammen. Velfærd defineres som et godt og trygt liv. Danmark var ligesom mange andre lande i Europa gået fra enevælde til folkestyre. Man ledte derfor efter en model, som ville skabe vækst og velstand. Modellen bragte Danmark ud af et statisk landbrugssamfund og ind i et dynamisk industrisamfund i 60'erne. Velstanden steg, og levevilkårene ændrede sig, specielt for kvinderne. Familiestrukturen ændrede sig, og begge forældre kom på arbejdsmarkedet. Den skandinaviske velfærdsmodel, som vi blandt andet har i Danmark, er baseret på et princip, hvor den socialistiske planøkonomi er blandet med den liberalistiske markedsøkonomi. Modellen bygger på værdier fra socialismen, såsom lighed, fællesskab og solidaritet med de svageste i samfundet, hvor produktionen af varer til markedet drives på baggrund af den liberalistiske ideologi. Danmark er et af de lande, hvor indbyggerne betaler en stor del af deres indkomst til det offentlige, fordi der er mange offentlige udgifter. Dette kaldes høj skatte- og udgiftstryk. Udover blandingsøkonomien er den skandinaviske velfærdsmodel også udviklet på en rationel økonomisk teori. En teori, som den engelske økonom John Maynard Keynes udviklede under 1930'erne, hvor en verdensomspændende depression var på sit højeste. Han iagttog den frie markedsøkonomi, hvor staten blandede sig i så lidt som muligt, som havde en tendens til at være uregelmæssig og bevæge sig i op- og nedture. Hele den offentlige sektor finansieres over skatterne, som især betales af borgerne med højeste indkomst. Som i fortællingerne om Robin Hood, der bygger på et princip kaldet tag fra de rige og giv til de fattige, betaler den ressourcestærke dansker en høj skat af sin indkomst, og der sker en social omfordeling, så de fattige får pengene fra det offentlige, som kommer fra skattene. Ved Robin Hood-princippet er markedet mere stabilt end ved den rationelle økonomiske teori. Den offentlige sektor i Danmark står for serviceydelser som f.eks. uddannelse, kultur og sundhed, og disse ydelser er gratis eller delvis gratis, alt efter hvilke land man snakker om. Hvis der opkræves en brugerbetaling, betaler staten en del af udgiften. Dette kunne være tandlægebesøg. Hvis borgere ikke er i stand til at forsørge sig selv, er det statens opgave at hjælpe dem ved at betale den sociale ydelse, der er behov for, såsom kontanthjælp og førtidspension. I Danmark har vi høje sociale ydelser som SU. Alle med behov kan få tilbudt sociale ydelser, og derfor kaldes den skandinaviske model også for den universelle model. Dette kan beskrives med et sikkerhedsnet, der spænder ud under borgerne, som redder dem, hvis de får brug for det. Staten spiller en aktiv rolle i omfordelingen af samfundets velstand med fordel for de dårligt stillede. En kollektiv panik, skabt af Wall Street-krakket i New York, som satte et dybt spor i hele verdensøkonomien, prægede i 1920'erne også Europa og dermed også den skandinaviske velfærdsmodel og satte en stopper for udviklingen. I New York forsvandt formuer, virksomheder lukkede, og de arbejdsløse stod uden et økonomisk sikkerhedsnet. Krisen forstærkede krisen, og det viste ved, at borgernes forbrug faldt på grund af den store mængde arbejdsløse borgere. I Danmark, ligesom i mange andre lande, blev den store mængde arbejdsløse borgere endnu større, fordi virksomhederne var afventede med at investere i ny produktion. Den usynlige hånd kan beskrives som en markedskraft, der opretholder en ligevægt og balance på markedet. Staten, den usynlige hånd, giver markedet en hjælpende hånd med offentlige investeringer, blandt andet veje og broer. For at bygge vejene og broerne kræver det arbejdere. Arbejdsløsheden vil falde, og derfor vil forbruget af markedet stige, da de kan bruge deres løn på varer. Keynes' tanker havde stor indflydelse på udviklingen af den skandinaviske velfærdsmodel. Hans tanker om at opretholde ligevægt omhandlede, at staten accepterede underskud på statsbudgettet i nedgangstider, som blev opvejet af overskud i opgangstider.